Så står vi her igen. I Frederikshavn klokken cirka 3 mandag morgen. Ligesom sidste år, forrige år og årene før. På vej mod vores årlige kanotur, som snart er lige så fast en tradition som juleaften. Per er med for 7. gang, Cecilie for 5. gang, Paul for 10. gang, og jeg selv er med for 13. gang, og der kommer som nok også gang til næste år. Forud venter først en sejltur på 3,5 timer. Derefter en køretur på 2,5 timer til Bengtsfors, inden vi er fremme. Undervejs er det tid til lidt frokost uden for Uddevalla. Per har smurt nogle sandwich som så ofte før. De bliver nyt i fulde drag, mens vigtige emner diskuteres, inden vi tilbagelægger de sidste 1,5 times kørsel. De kunne bare løbe hele tiden. Hele tiden. Og de kunne satme også spille bold der. Er der sindssygt. Men sådan er de der østeuropæiske lande der er slået et eller andet helt klik for dem. De kan ikke... hvis vi for eksempel, dengang vi startede, der var der sådan noget som Holland og Vesttyskland og sådan noget. Eller der er byer, ikke også? Der er med, Taxi Anruf Bremen var med og sådan noget, ikke? Men for fanden, det er ligesom dig og mig, og jamen nu spiller vi noget. Ankommen til udlejren Silver Lake Canoeing i Krokviken ved søen Vestre Silen i det nordlige Dortland, næsten på grænsen til Värmland, får vi udleveret vores udrustning. Redningsveste, latrinspade, 2 kanoer og 5 padler. Vi skal have 1 med i reserve. Alt, der ikke må blive vådt, pakkes i tønder, og der kan være 4 tønder i hver kano. Resten pakkes ned, hvor der er plads. Kanoerne er aluminium og er typen kanadenser. De kan pakkes tungt og ligger stabilt i vandet. Perfekt for turister som os. Inte ett mål så långt ögat kan nå. Inte en droppe regn och flera dagar med en glass i min mun. Vi har alle været oppe siden midnat, så første etape af turen skal være kort. Som vi plejer, sætter vi kursen mod Vestre Silens østlige bred. Der ligger Krokforslusen, der skal sluse os op i Østre Silen, hvor det meste af vores tur vil foregå. Det er roligt vejr, så det tager under en time at komme frem. Vi ved, at der ligger en fin legeplads lige efter slusen, for vi har været der før. Det skal være vores første overnatning. Der er en række faste legepladser i søsystemet, som man mod en mindre betaling kan bruge. Ofte møder man andre nationaliteter, især tyskere, hollændere, men også andre danskere. Ved legepladserne er der lagt brænde ud og bygget vindskjul til overnatning. De første par dage har vi færdiglavet mad med hjemmefra, som blot skal opvarmes på bål. De sidste dage laver vi det fra bunden. Per, vil du fortælle lidt til kameraet, hvad vi skal have spist i aften? Ja, vi skal have en concombre. Det er en fransk biksemad, som er lavet på tørrede kinesiske svampe, og så er den også lavet på kantaler, som jeg havde i fryseren, hjemmeindsamlet i Hammerbakker. Og så skal vi have en kylling, som hedder Store Holger, indkøbt i Krog, Danmark. Derudover så skal vi have noget tørret pasta til. En meget fin budgetpasta hedder den, fra Føtex til 9,95. Og til forret, der har vi fået røget laks rørt op med græsk yoghurt, og vi har fået ørredæg ovenpå. Nede i nogle sådan nogle små butternice ting eller andet. Hvad inspirerer dig lige præcis til at lave den ret? Nøden. Nøden er af alle det mest vigtige, der findes. Kan du uddybe det? Jeg havde de der små brødkrotoner, vi kom derned i, og de havde faktisk overskredet sidste salgsdato, så nu får vi se, om du når videre i din videre gøren med din film. Efter en god nats søvn skal vi have morgenmad og kaffe. For at kunne komme tidligere afsted om morgenen, er morgenmad en slags hjemmelavet myslibar og pulverkaffe. Paul, kan du fortælle lidt om det morgenmad, vi spiser? Ja, jeg har forsøgt på noget nyt morgenmad i år. Og det vi spiser nu, det består af banan, kokos, havre og tranebær.
og så et enkelt læge til at holde sammen på det. Og hvad er der så gjort ved det? Så har det fået 20 minutter i ovnen ved 200 grader. Lavet som sådan nogle små kager. Jeg kan vise den her. Anden etape af turen er også den længste, over 12 km, helt ned i den sydlige del af Østre Silen. En lejrplads, der ligger helt for sig selv, og hvor ingen af os har været i flere år. Det vil nok tage 3-4 timer at komme frem. Vejret er heldigvis vindstille med få og svage regnbyer, hvor de første dråber tørrer, inden de sidste er faldet. Det er rigtig svensk sommer nu. Undervejs passerer vi et skær, som vi naturligvis sejler henover, da vi både er for dovne til at sejle udenom, og fordi det er lidt trygt at kunne se bunden på en sø, der ellers er 131 meter dyb på midten. Man kan også sejle tæt forbi Hængestensøen, som også huser en lejrplads, og tænker på, hvordan det må være at springe i vandet fra toppen. Poul, det er dig, der har lavet aftensmaden i dag. Hvad har du lavet? Jeg har lavet styfato. Det er en græsk kødret, der er langtidskogt i ovnen. Og der er masser af lavet kød, der er skåret ud i små stykker. Og der er kommet masser af skalotteløg i. Og så er der kommet laurbærblade og nelliker og kanel og spidskommen og hvidløg og en flaske rødvin i. Og så lidt tomat også. Nej, det er toeren. Ja. Du skal ikke sidde og sige sådan noget. Der er ingen grund til at græde snotter, bare fordi du ikke har set Harry Potter. Cecilie og mig har sovet i vindskjulet, næsten under åben himmel og med udsigt til søen. Per og Poul sover altid i hver deres telt, så de kan holde hinanden og os andre vågne. Det er en helt fantastisk morgen. Vi skal blot op og have kaffe, Pouls myslibrød og have pakket sammen. Vi har en lang tur foran os igen i dag. Den nye legeplads ligger lige ud til vandet ved en stor skov. Når man er sammen i så lang tid ad gangen, kan man ofte have brug for at være lidt alene. Poul, der er øvrig amatørfotograf, vil ud og gå en tur i skoven. Per og Cecilie bliver tilbage i lejren og slapper af. Der er slet ikke nogen steder, man kan være i fred. Man kan i skoven finde ruiner, der vidner om, at der har boet mennesker i en ikke så fjern fortid. Ofte er der kun fundamentet tilbage. Man kan så stå og tænke, hvem der må have boet der midt i skoven, uden elektricitet, varmt vand og WC. Hvorfor er deres hus nu væk? Døde folk, og vil ingen andre bruge huset. Fantasien sætter som bekendt ingen grænser. Cecilie, hvorfor er du med på kanotur igen? Fordi at det er dejligt at komme ud og bare slappe af. Man har ikke så mange ting, man skal forholde sig til. For eksempel om ens makeup sidder godt, eller ens hår sidder godt. Det kan bare være lige meget. Det er dejligt. Per, hvorfor er det, du tager på kanotur? Det er fordi, så kan jeg få lov til at gå rundt med min hat med lys i. Det må jeg nemlig ikke derhjemme. Det er simpelthen derfor. Poul, du har været med på kanotur de sidste 8 år. Hvorfor? Det er fordi, at det er så stressende deroppe. Man har mange ting at lave, men der er ingen form for stress whatsoever. Og så er det også en god måde at være sammen med familien på. Og jeg selv? Ja, jeg vil bare ud i frisk luft og være sammen med gode venner. Endnu en morgen og på vej mod en ny lejr. På kortet hedder denne plads Silvergryvan eller Sølvminen, men vi kalder den Cecilie sted. Det er så lummert i vejret, at det vi alle trænger til er at hoppe i vandet og blive kølet ned og få sveden vasket af. Cecilie, hvorfor er det, at vi kalder den her for Cecilie sted? Det er fordi, jeg godt kan lide at være her.
Hvorfor? Hvad er specielt er der ved den her? Det er fordi første gang jeg var med, så var der helt vildt mange blåbær. Og så kunne jeg egentlig bare godt lide at komme hen, fordi jeg elsker at bade her, og jeg synes bare, at jeg har lidt hyggeligere end de andre steder. Jeg ved ikke hvorfor, men det synes jeg bare. Hvor mange blåbær har I vundet i dag? 18 i alt, tror jeg. Så det var ikke så mange, men der plejer altså at være flere. Du har været der flere gange, end den første den her gang. Men jeg tror, det er 5. gang, jeg er lige her. Aftens menu i dag, det bliver brunkål med bacon. Og vi starter med et fint bål, som Poul har lavet, og stegt bacon. Til vores brunkål skal vi karamellisere noget sukker. Vi bruger ganske almindelig dansk roesukker, som vi kommer i gryden. Helst roesukker fra Estland. Sten. Dansk almindelig sukker fra Estland. Ja. Skal eddermame være kvik, hvis det er, der ikke skal gå galt. Det, som vi nu skal være opmærksom på, det er, at vi må ikke røre sukkeret, før det smelter helt. Når sukkeret er karamelliseret, så skal vi have en ordentlig klat smør i. Rigtig smør. Og derefter må man røre rundt i det. Og når smør og sukker er blandet, Det er kålen i. Cecilie, han kommer kålen i. Er det ikke rummer hurtigt nok? Og så skal det ellers bare røres rundt. Det er jo ikke et spørgsmål om, at vi skal holde jer super fast. Det er bare Sørg for, at vi i ikke et løber stort videre. modstand. Og der er ikke så meget vind til trækken i dag. Det skal bare noget grund. Cecilie, Poul, hvad er de i gang med nu? Vi vasker op. Det er jo en del af det nødvendige arbejde. Jeg vil sige, at vi har ikke så meget opvask på kænetur. Så du kan godt anbefale andre at tage på kanoture, selvom de ikke kan lide at vaske op. Ja, men vi kommer til at vaske op. Så skal jeg nok gøre det for. Efter Cecilies sted nærmer vi os afslutningen. Vi har en nat tilbage i det fri, og da vi skal hjem i morgen, slår vi lejr tæt på kanoudlejren. Vi må derfor igennem slusen igen og tilbage ned i Vestre Silen. Den sidste dag indføres der i hele Nordmarkens søsystem bålforbud på grund af langvarig tørke, og det skal regne mindst 2 uger, før det kan ophæves igen. Vi skal hjem i morgen, så den sidste aften bliver uden bål. Aftensmaden, som er kartoffelmus med løg og bacon, tilberedes på Pouls Trankær. Et lille stormkøkken med gasbrænder. Fagre nye verden. Den sidste etape er også den korteste. Vi skal blot over på den anden side af Vestre Silen. Vi har prøvet turen mange gange før. Vi ved, at når vi runder pynten, kan vi se en ø, og bag denne ø ligger kanolejren, hvor et varmt bad venter. Kanoturen er slut for denne gang. Vi ses igen til næste år. Inte ett mål så långt ögat kan nå. Inte en droppe regn på flera dagar. Med en glass i min mun
så smage forskel på kaffe. Hvad er det for en kaffe, I drikker der? Det er økologisk Pelle Larsen kaffe. Indkøbt i Føtex igennem dansk supermarked efter den afdøde Mærsk McKinney Møllers. Det bliver rundt. 3, 2, 1. Nej, det duer ikke til video. 3, 2, 1.